feste, og alkohol gør det kun sjovere. Unge drikker for at slippe deres hæmninger og blive. Og det kan få konsekvenser. Hvert år er der 3.000 unge, der kommer på hospitalet på grund af alkoholforgiftning. 4 af dem dør. Og det er 4 for mange. Ida! Undersøgelser viser, at risikoen for at komme til skade er 10 gange større, når du er påvirket af alkohol, end når du er ædru. Det hænger sammen med, at alkohol dræber hjerneceller og ødelægger derfor din koncentrations- og koordinationsevne. Jeg skal læse side 36 til på mandag, og jeg forventer, at I alle sammen har lavet. Piger og 28% drenge har oplevet problemer med deres venner, da de var påvirket af alkohol. Af alle unge piger oplever uønsket sex, mens de er påvirket af alkohol.